den lige op. Var den god? Jamen, ikke derfra, fordi jeg falder ned. Jeg laver en kolbe sådan her. Jeg gør sådan her. Jeg tør. Jeg laver en fikklub. Ej, jeg kan ikke finde af det. Så lad en kolbe her på. Nej! Jeg har også 2. Hvad er det godt? Den er på. Skal du have en sidste? Nu kan jeg tage næsen. Og så skal jeg kæft. Hvordan kan man ikke lave en koldbøtte? Tæt på. Det var jo ikke min trøje, der er så meget mere sikker. Oh my god. Nu er jeg meget mere sikker. Nu tør jeg dig. Det er jeg næsten sikker på. Jeg ved det ikke. Du skal filme den nu, ellers så smadrer jeg. Nej, det kan jeg ikke.